Hej, Christina fra Hestemund.dk, dyrlæge og fatter til bogen Bær om bidet. I dag der vil jeg bare lige komme med en lille reminder på, hvor vigtigt det er at komme ud og ride tur på sin hest, hvad enten man har en dressurhest, en springhest, en islænder, eller hvad man bruger sin hest til. Islænder er nu rimelig tit ude at ride tur. Det er altså rigtig vigtigt, at man kommer ud og bruger musklerne på en anden måde. Og her taler jeg ikke for dressurmenneskernes vedkommende om at gå ud og så ride dressur i skoven. Jeg snakker om, at hesten har godt af at komme ud og kravle lidt på bakker, når godt af at komme ud og gå på ujævn underlag. Noget forskning tyder meget på, at en af de fejl, der sker, er nogle af de årsager til, at vi ser så mange skader ved heste. Det er fordi, de går på plan, fin ridebundsunderlag. De går, står inde i en plan, boks, plan underlag der, og ude på folden, jamen der står de på nogle rimelig sådan flade folder. De kommer aldrig nogensinde ud og får aktiveret de små dele, små ligamenter og seneskeder osv. osv. omkring ledene. Og derfor skal man altså huske at ride tur på sin hest, og en gang om ugen, det er altså ikke noget, der ødelægger din dressurtræning eller din springtræning eller hvad du nu træner. Det er smadret sundt for hesten at komme ud og arbejde på en anden måde. Ikke gå i holdning, ikke skulle andet end at være i sin krop og koncentrere sig om og ja, som sagt gå op og ned ad bakker og skifte lidt i gangarter og simpelthen komme ud og blive udfordret lidt på nogle sten og ud og trave lidt på asfalt og ud og gå i noget, der er lidt mere blødt. Det er smadret sundt for hesten, så husk det nu, og så vil vi komme ud og ride en tur.